Den skal han altså lige tænke lidt over. Virkelig se, han tænker. Du skal ikke blive... Nå, hvor var han kommet? Ligesom jeg gør der, hvor han sådan er lige ved at give op, der laver jeg altså lige sådan en sprække, så ikke han giver helt op, ikke? Du har næsten fik den derude. Ja. Den forkerte vej. Det er faktisk utrolig svært, fordi han har lige fundet løsning ved at skubbe den ene vej, men det der, han så skal skubbe den anden vej igen, det kan han simpelthen ikke forstå. Han kan se, at han tænker. Ja. Nej, hvor han tænker. Prøv at vende det om til dig. Jeg skal prøve den dengang. Så skal du bare ikke gå på den anden side, så hjælper det ikke. Så kan det være, du kan. Hvor er du sød, Lille. Hvor er du sød. Nu har den altså næsten løberne. God til at holde ved. Meget koncentreret. Han er meget, meget koncentreret. Ja, du. Grunden til, at jeg hjælper nu, det er jo, fordi han ikke har prøvet det her spil før. Han er helt uerfaren i det, ikke? Men når først det bliver mere og mere bekendt med det, så skal man hjælpe mindre og mindre. Så er hans hvide, de er simpelthen så hyggelige der. Nu prøver han også med tungen. Det er et godt træk, det der. Ja, hvor er du dygtig. Ja, hvor er du dygtig. Jeg tror, du har taget det også.